Velkommen til den her video. Den her video er en iPhone 15 Pro unboxing video, og så kommer vi ud efter en måned. Jeg vil sige mange, mange gange undskyld for, at der ikke har en video i 2 måneder nu. Jeg tror bare, at jeg lidt motivation til det her, så nu. Ja, i sidste par måneder her, har jeg ikke blevet så optaget så nu. Men jeg er tilbage nu. Back. Even better. Back on the track. Der kommer video nu i løbet af efterårsferie her. Vi har et par videoer at lægge op. The gun is back. It's truly back nu. Jeg prøver at uploade enten en gang om ugen, hvor jeg finder en hel uge, eller 2 gange om ugen. 2 videoer om ugen. Nej, video hver en dag. Eller video, jeg finder ud af det. Og så står der sådan i beskrivelsen, hvad der kommer til at ske. Måske starter vi hver en dag. En del 2 videoer om ugen, og så skal det være til videre inddraget. Men ja, håber I vil se mere på den video, og ja, det er en iPhone 15 Pro review, plus en vlog, hvor jeg skal til Aalborg. Så ja, I'm truly back nu. Let's hit the 20 subscribers. Let's go. Soon. Jeg er lige vågnet, og jeg skal have noget morgenmad nu. Jeg tror bare, jeg tager noget kaffe med noget mælk. Mellem skummemælk, mælk og skum. Altså, når man tager mælk, så skummer man det. Hvis man mælk og skummer, og så putter det i, og drikker det, og så skal jeg til Aalborg. Så ja, det er forladet nu. Den her, som man kan se, mælk, og så kaffe. Så jeg når jeg får drukket den, og så vil jeg tage afsted. Så er jeg lige nu, jeg er jo god, men det er Nørresundby. Jeg er lige kommet her fra Tilsø. Jeg er lige kommet her på hjem, for jeg var en gæst. Så det er godt, at jeg bare rydder kuglen af. Og jeg skal bare hjem til. Så det er fint. Så jeg modtog min iPhone 15 Pro. Jeg modtog den for et par timer siden. Jeg havde håbet den. Så jeg tænkte, at jeg ville have en video, og jeg håber den igen. Bare for jer. Så ja, det er en iPhone 15 Pro med 128 GB. Så jeg kan blive tæt den op her. Så er vi her. Der kommer den her, jeg har bare lagt det igen. Der kommer selv iPhone her. Tre kamera. Så er det rigtig godt. Jeg har ikke rigtig fået kort til den nu. Det skal jeg købe der fredag. Så er rigtig fint ud. Apple. Ingear. USA. Så har vi selvfølgelig det nye, der kom. USB-C. Som jeg ellers fandt sammen så godt, som jeg kunne. Vi kan se USB-C. Og det klassiske. Designed by Apple by California, hvor vi har nogle klistermærke, og så vil den her to, så åbne dem, så man kan bruge SIM-kort i. Og telefonen. Den er rigtig nemlig det jeg har lavet aften op og sådan noget. Jeg tænker jeg lidt til den, og så kan jeg selvfølgelig se den. Det er som normalt. Her som man kan se, så er det en kode. Du har nogle apps jeg har. Det er selvfølgelig Dynamic Island. Jeg var en notifikation på, bare så kom den. For at se, hvordan de spillede. Ja. Mallorca. Jeg kan se mig. Det er det ene kamera. Og så det andet. Foran tilbage ved. Så meget fint ud. Så er vi live. Den sang, jeg ved ikke om jeg har set den før. Om Thorne Pro Pro Max. Jeg må lige tage en sang her hurtigt. Det er jo en legende af gang. Så kommer sangen frem her.
Hvad gør jeg har noget andre? OB som tabt. Når det som vandt. Man kan bruge en situation på. Og så kommer de frem her også. Det er sygt til det. Men ja. Det er sådan en iPhone 15 Pro. Det ser ud. Kassen er selvfølgelig meget nem enkel. Jeg kan rigtig godt lide kassen faktisk. Ja, kan jeg se. Og indeni. Så her står der ikke lige noget. Jeg køber 102 GB, det var fra CB. De havde ikke så mange tilbage. Men ja. Håber jeg kunne lide det her lille unboxings review. Hvad man kan sige. Jeg vil gerne se den video. Hvis du vil have videoer, flere videoer, så smid et kæmpe like. Den video. Subscribe og kommenter. Og ses i næste video. Hej.